Så klokken snart 12. Jeg stresser med det der åndssvagt airline som spil. Det blev slet ikke hyggeligt at spille. Det har bare været en gang lang stress 14 dage med at starte det der flyselskab. Fordi jeg havde et lille flyselskab med 20 fly. Og så var der et kæmpe flyselskab i Delhi, der blev opløst. Det bliver jeg rigtig glad for, så begynder at udvide, men så dukker der så mærkeligt et nyt flyselskab op med en eller anden mærkeligt tosset mand, som har lejet 200 old gamle skrammelfly og sat ind over hele alle mine ruter. Så det der med, og så lige pludselig gav 30 fly, jeg havde 30 gamle fly, jeg havde til indrigsflyvning, gav lige pludselig underskud. Som gav overskud en uge siden. Jeg havde brugt 100 timer på at ret ruter og priser, så de blev ved med hele tiden at underskud over, så jeg simpelthen slettede dem i går. Slettede og cancelede leasing 30 fly. Og så har jeg leaset en masse nye og andre fly og sådan noget, så der sker en masse ting. Så det kan gå den ene og den anden vej, fordi de står og æder underskud næste 2-3 dage. Laver de der gamle, de der indrigsfly, jeg havde, der jo står og æder underskud. Jeg har også en masse, jeg har 8-9 store airliner på vej. Men det er ikke det, der skulle handle om, at jeg løber tør for cola. Jeg tænkte på at spise med en frokost pizza, så om det nok ikke en god idé. Fordi jeg har brugt mega mange penge på min kaskredit. Så jeg tænkte på at cykle til Lidl. Sælge flasker, køb cola, så har jeg ikke mere cola, så den sidste cola, den her. Så lad os gøre det. Køb tre halvanden liter, så dem kan jeg have i min rygsæk. Tre af dem i min rygsæk. Og så kan jeg have to store en pose, så kan jeg have fem. Så lad være med at købe andet end det. Så lad os gøre det. Så skal kun være vasket en gang de her. Jeg fik af min mor der for 2 år siden. 2-3 år siden fik jeg min gamle mor. Så jeg har lige lavet sådan en Mongo TV video. Min YouTube kanal fylder 10 år om 2 måneder. Så jeg laver lige en gang om måneden nu, fordi det er ikke sikkert, at jeg er her om 2 måneder. Så. Så lad os lige finde så lad os hente en masse cola, men ikke noget, ikke slikke chips. Så den 13. Så jeg havde halvdelen igen i måneden. Der er jeg på lørdag om 2 dage. Jeg vil halvdelen af måneden. Lørdag aften her. Lad os hente 5 store kugler. Så jeg har et par 100 min kugler her.
Hvis nu mit kasker det bliver afvist. Jeg har også lidt, jeg har lidt penge tilbage også på min bankkonto. Så vil jeg slippe af med at købe sådan en pizza. Det koster 49, tror jeg. Sådan en frokost tilbud pizza med kebab. Det koster 49, tror jeg. Lad os købe nogle cola i stedet for. Det koster 9 kroner stykke. Det er 18 kroner, to store. 6 tror jeg, det er 2 gange 18. Det er 30, 36 kroner. Så det er bare de 36 plus pants. Ja, det er jo så torsdag, så det er jo så cola til weekenden, ja. Så vi kan bare sige, at det er jeg henter cola til weekenden. Plus min briller top flasker med. Det er ikke hvorfor, men det er de. De er helt fedt altså. Jeg ved ikke hvor det kommer fra. Jeg har dem kun på, når jeg går ud. Så, jeg kommer der, inden jeg får fod. Så, flaske med.